Pistolen vom Zweckenden. Armin Trekant. Her har vi en firkant. Den måde, man finder arealet på en firkant, er, at man ganger højden med grundlinjen. En trekant, det er en halv firkant. Den måde, man finder arealet af en trekant, er derfor, at man ganger arealet af en firkant med en halv. Siderne i en trekant hedder A, B og C. Vinklerne hedder A, B og C. Her bruger vi store bogstaver, hvorimod ved linjestykkerne bruger vi små bogstaver. De to små linjestykker kalder vi katederne, hvorimod den lange C'eren kalder vi hypotenusen. Ved du slet ikke mere om trekanter? Jo, det gør jeg da. Bare se med her nu. Der findes retvinklede trekanter. Der findes ligebenede trekanter. Og der findes ligesidede trekanter. En trekant kan have tre spidse vinkler. Den kan have en ret vinkel, og den kan have en stum vinkel. Vinkelsummen lige meget, hvor store vinklerne er. Vinkler vil altid være 180 grader. Ligger du nu der og fedrer den igen, dit store skrum? Ja, jeg blev simpelthen så træt af at snakke om trekanter. Resten, det må vente til episode 2. Godnat dog.